Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Minecraft. Og her kan I se, at vi er gået ind på Hypixel. Måske kan I se det. Og I kan se ude til højre side, at jeg er rigtig god. Jeg har 2 solo kills og 3 team kills. Så lad os bare gå i gang. Ja. I kan også se, at jeg har det bedste kit lige når jeg kommer ned. 3, 2. Ja, bedste kit ever. Det gider vi ikke at have. Så har vi lidt. Så har vi lige det her på. Så tager vi også den her, og så ja, hvor er vi bare gode. Så tager vi lige den på, og så er vi klar til at gå ud på liv. Kan vi lige... Au! Au, lad være! Så vi kunne se, at jeg er rigtig god til Skywars. Yeah! Og det gider vi ikke at se på, så vi går bare ud. Og så tager vi 2 spil mere. Og så kan I lige se, hvor mega god jeg er, mand. Spiller vi. Ja. Og så er vi i gang. Det er meget dramatisk. Dramatisk. Så tager vi lige vores hjelm på. Så tager vi lige vores sko på. Og det der gider vi ikke at have, så det vil være. Så tager vi lige nogle blokke. Går vi den sidste. Så tager vi lige nogle flere snebolde. Og noget lava. Wow. Har jeg hele tiden haft så mange snebolde? Nå, ja. Så lad os gå ud og nakke nogle folk. Yeah. Har jeg taget den der kiste? Ja, det har jeg. Okay. Ah! Okay, sådan. Nej, nej, ja, så der. Ja. Så kan jeg lige se. Vi skal lige nakke nogle bøffer her. Ah. Ej. Nej. Der. Ja! Ja! Jeg dræbte helt. Nej, det gjorde jeg ikke. Nå, det troede jeg. Okay, han kommer. Ah. Okay. Lad os skyde pil. Nej. Nå, sidste runde. Kan I lige se, hvor god jeg er? Ui. Okay, ja, her kan I lige se sidste runde. Og hvis I ser nogle gode, der spiller Skywars, så skal I nok gå ud, fordi jeg er rigtig dårlig. Og det ved jeg godt. I behøver ikke at skrive det nede i kommentaren. Yeah. Det var alt på den her video. Hej.